til den her lille tutorial, som vil vise jer, hvordan I laver jeres egen interface. Det første jeg vil starte med at gøre, det er, at jeg lige hurtigt vil vise, hvad det egentlig er, et interface er, hvordan I gør det trin for trin, hvad for nogle add-ons I skal bruge, og hvor I kan hente det hen. Det første vi gør, det er, jeg vil starte på den her lille warlock, jeg har lavet her. Det er, fordi jeg har et skin, som passer til hende, synes jeg. Jeg har også på min mage, men det er det samme, som jeg vil bruge til min warlock her. Men det første vi gør, det er, at vi skal ind og finde de der add-ons. Som sagt, jeg gennemgår lige hurtigt, hvordan det virker. Jeg har nogle forskellige, jeg bruger. AG Uniframes. Og jeg har Cookie Panels. Maskio. Pirate, som går ind og ændrer chat. Og 3D. Portraits. Og så tror jeg, hvis det er rigtigt, vi skal bruge flere end det nu. Det er det, I faktisk skal bruge for, at I kan ændre jeres interface. Der kommer en liste over, hvor og hvordan senere hen. Den bliver hentet. Jo, Carbonite også. Til Titan Barn og Titan Panel, hvis I har det. Det vil også være en god idé at have med det samme. Ellers så skal vi faktisk ikke bruge mere lige nu. Tryk OK og tryk OK. Load. Bla. Den hopper vi bare fra, den der. Det gider vi ikke se. Som I kan se her, der er allerede en lille smule af det, der er loadet ind i forvejen. Men jeg starter lige helt fra bunden af, så jeg kan fortælle jer trin for trin, hvordan I skal gøre normalt. Det første jeg gør, det er, at jeg lige roder op hurtigt, og så kommer jeg direkte til sag. Så fik jeg rodet op. Det I kan gøre, det er, at I kan se, at I har nogle små knapper herude i siden. Jeg mangler lige en, kan jeg se. Og det er en af de lidt vigtigere. For den hedder nemlig Button Facade og Bartender 4. Jeg reloader lige en gang. Det var bedre. Som I kan se her, der er nogle forskellige bar rundt omkring. Jeres ikoner sidder sikkert lidt hulter til bulter, end hvor det plejer at sidde. Og det er meget normalt, når I har de add-ons sat på. Men det første I kan gøre, det er, at I venstreklikker på det her lille ølkrus, der hedder bar 4. Og I kan se, normalt der plejer de at sidde herovre, men alt hvad I overhovedet kan se af de forskellige barer og sådan noget, rykker I op sådan nogenlunde til midten, så der er noget arbejdsplads. Det gør jeg lige her. Og det samme med chatten. Og den unlocker du ved, at du højreklikker på den og trykker lock eller åbne vindue. Eller unlock vindue, undskyld. Der går lige et øjeblik her. Sådan. Og så trykker vi lock. Når det hele bliver kastet herinde i midten, det er ligesom at flytte rundt. Det hele bliver kastet ind i midten, og så sætter man på plads bagefter. Men den anden side af sagen, så går I ind i jeres chat og trykker enter, og så skriver I cookie eller /cookie panels mellemrum config. Åbner den. Inde i den her, der skal I lave en bruger til en ny en, eller et nyt skin. Jeg har en her til mage, så jeg bare kan trykke activate, og så kommer den frem. Men det er ikke det, jeg skal vise jer. Jeg skal vise jer fra bunden af, hvordan I gør. Så vi klikker ind under den her general option, og trykker layout. Kalder jeg jeres layout for hvad I nu vil. Jeg kalder min warlock. Trykker OK og create. Tryk på den her under general options, warlock og aktiver. Det næste vi skal gøre, det er, at vi skal have fat i vores interface inde på vores eller World of Warcraft map, der hvor jeg har installeret interface, og der skal I så lægge jeres skins. Jeg har på med den her CC Borg layout. Jeg vil nok bare lige kalde den ny, fordi det er lidt nemmere at huske. Og herinde der ligger der 4 taggerbilleder, og de taggerbilleder skal placeres
hernede som jeres bar. Enten vil jeg bruge den, eller også så vil jeg faktisk bruge min egen lille mage, der var både top og bund, men vi tager bare bunden til at starte med. Tror jeg vil gøre, ja. Som sagt, aktiver, efter I har lagt jeres interface ind og sat det hele op. Trykker på Art Library, og så kalder I dem forskellige, kald den ned 1, eller nede 1, alt efter hvad I føler. Trykker OK. Og her under Artwork Path, der skal I så anlægge den sti I har. Men I skal ikke trykke for eksempel c:// bla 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 bla. Alt det behøver I ikke huske, for den ligger allerede i Warcraft-mappen. Så det I gør, det er, at I holder den venstre alt-knap nede, trykker på den lille fine slash I har ved siden af sæt, 2 gange, skriver interface, holder alt ned igen, 2 gange, skriver hvad mappen hedder til jeres skin, og det var så i mit tilfælde mage new, venstreklik, bam bam, og så skriver jeg b1.tga, for det er det den hedder i min map, b1. Dog med store bogstaver, men det tror jeg ikke er så vigtigt igen. Men nu gør vi det bare. Ret skal være ret. Og trykker OK. Når den kommer frem, så trykker du bare Add in Library. Så ligger den så herinde under. Så man kan se, at jeg har allerede nogen i forvejen. Men det skal vi ikke tage os af. Vi kalder den nede 1. Den er der. Hvis du er i tvivl om du har fået den lagt rigtig ind, klik på den en gang, og så kan du se den heroppe. Som et lille billede. Så det er lagt rigtig ind. Det samme gør du ved de andre. Ned 2. Og / interface / om de rigtige taster, Dennis. Mage new / b2. Og det er ikke bananer og pyjamas, vi snakker om her. Bare roligt. Take. OK. Og det er så videre med 3'erne og 4'erne også. Der er normalt 3 til 4 af de der billedfiler inde i hver skin, fordi de skal klippes ud i det der hedder 512 x 512 pixel. Og det er mere på grund af, ellers skal adderen ikke finde ud af at få billedet hentet ind. Men når det først er hentet ind, så kan du trække og flow i det lige så tosset du vil, uden at det tager skade. Og det er stadig pænt at se på i designmæssigt. Vi siger artwork, det var sådan det var ned 3, vi var i gang med. Ned 3. Jeg gider ikke lave forskel, fordi så er det ikke til at finde ud af. Og hvis I lægger mærke til det herude i siden her, der begynder de at lægge sig ind under dit art library. I kan slette dem hen ad vejen, hvis I kommer til at lave en fejl. Og det er også mere, hvis I har flere forskellige skins, I vil bruge til hver jeres tune, jamen så kan det også lade sig gøre. Interface. Mage new B3. B1 og B2 har haft travlt. Sorry. Sådan. Og vi skal lige have den sidste her. Vi skal synge sammen. Nej. Så B4.tga og OK og add. Nu har vi fået lagt dem ind i vores profil her, som hedder Warlock, som er aktiveret. Vi har fået lagt billederne, som vi skal bruge, ind i vores library til billeder. Og hvordan de skal sættes, det viser jeg nu her. Vi går ned i den, der hedder Difficult Panel Option. Nej, slå mig. Active Panels. Og der skal vi have panel for hver af de billeder. Det vil sige, at vi skal lave 4 paneler i alt. Så det første panel, den kalder jeg det samme som det første billede, jeg har lagt ind. Nede 1. Eller I kan kalde dem 1, 2, 3, 4. Alt efter, hvad I synes er nemmest. For at holde styr på dem. Nede 1, trykker OK. I kan se her, Active Layout, Warlock, så er den god nok. Og trykker Create. Vi kan lige så godt lægge dem alle sammen ind med det samme. Nede 2.
kan se her inde i midten af jeres skærm, der har jeg fået sådan nogle små paneler, der hedder nede 1, 2, 3, 4, som I kan trække og flå i, som sagt, som I lyster. Men det første vi skal have gjort, det er, at vi skal have lagt teksturen ind, det vil sige de billeder, der skal være vores nye panel. Og det gør vi ved, at vi går ind i den her, der hedder nede 1. Gå ned her til background, color style, solid. Der skal ikke være noget, fordi vi skal ikke have nogen baggrund på. Det er der i forvejen med de teksturer, vi henter ned. Og den går selv ind og gør resten gennemsigtigt, som ikke skal være der. Så den slår vi fra. Så går vi ned i texture options, trykker her, ruller ned, og der kan I se her, der ligger de 1, 2, 3, 4. Så vi tager ned 1. Så er den her, smuk som den er, dog lidt lille, men der er der, I kan gå herind, og så fordi jeg kan huske, at jeg har lavet den om til 512 gange 512, da jeg gemte den, så skrev jeg 512 gange 512 i både højde og bredde, og så har jeg nogenlunde den højde jeg skal have, og bredde jeg skal have. Jeg sætter den helt ned til bunden af spillet, som nogenlunde passer. Jeg skal have borderen fra, det gør jeg også herinde. I kan se, der er en sådan lille sølvkant her, som skal væk. I kan også holde den på, hvis I synes det er pænt, men jeg synes ikke det er pænt, og jeg synes det er irriterende nogle gange. Så I går bare herind i texture options igen, trykker border, og trykker none. Så kan I se her, smuk som den er. Den passer ikke lige helt ned til, men i stedet for at I skal sidde fedt med at få den ned til at passe og alt det der, så er der den her lille smart en. Hvis I ruller længere ned på jeres ned 1 her, ruller lidt længere ned, så er der den her lille menu, der går ind og gør det for jer. Så I trykker bare ned, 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 ned. Sådan. Det var en. Husk altid, hver gang I synes I er tilfredse, og det skal sidde der, så husk at trykke på den, der hedder Dock Panel. Fordi så kan I flytte rundt på den. Det samme gør jeg ved toren. Trykker 2. Går ind i Texture Options. Det gør I ikke, nej. I trykker på den der toren først. Går ned i Background Color. None. Texture Options. Vælger herinde i den lille pil. Nede 2. Og I kan lige så gå ned med det samme her i Texture Options og slå den fra med borderen. I går herind igen. Og som sagt, jeg kan huske min sådan nogenlunde. Det er ikke sikkert, at det kommer til at passe min skærm, men det retter vi bagefter. 512 gange med 512. OK. Og jeg sætter den sådan nogenlunde ned. Ikke lige helt op ad hinanden, fordi jeg er ikke helt sikker på, om det kommer til at passe. Men der er det så igen. I har den her lille panel her, der siger op, ned og til højre og til venstre og sådan noget. Der kan se her, den passer ikke lige helt 100%, uanset om vi løfter den op eller den løfter den ned. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan snyde den en lille smule ved at sige, at højden, den skal være 513. Det er 1 pixel mere, men det har faktisk meget at sige, når det kommer til stykket. Og trykker lift. Nu passer den som fod i en hose næsten. Ja, den er der meget af, synes jeg i hvert fald. Og det er faktisk ikke andet end en gentræksproces, hvor I bliver ved med at gå ind i den næste og den næste og den næste. Men gudskelov kun 4 som standard. Normalt. Husk, som sagt, gå ind i toren, hvis I er tilfreds, og i etteren selvfølgelig, og lås den. Træerne. Ned. Fjern backgrounden med det samme, så den bliver hvid i mit tilfælde. Men nogle gange så bliver den bare gennemsigtig. Texture Options. Navnet på teksturen. Og op igen. Kald den 512 gange med 512. Ellers så kan I faktisk sætte den, som I har lyst til, ved at trække i det her. Alt efter, hvor I synes, at det ser bedst ud, og hvor smalt og hvor stort det skal være. Nu kan vi se, at jeg fik lige en Gildenvej, der var meget sødt af dem, men nej tak. Det er jo kun til en tutorial det her. Vi prøver igen. Vi sætter den lige til 512 gange 512. Bare lige for at vise jer det.
anderledes. Sætter den næsten helt op til. Og af en eller anden mærkværdig grund, der aldrig nogensinde kunne få den her til at passe helt 100%. Jeg gjorde det en gang, men jeg glemte også, hvordan jeg gjorde, og så kom der en lille bitte streg. Men igen, det er skønhedsfejl, som jeg kalder det. Det skal være der. Ellers er det ikke personligt, synes jeg. Men andre kalder det tjusk. Men det er, hvad man selv kritiserer sig for. Vi trækker den, og som I kan se her, det var det der lille streg, der jeg fortalte om. Den er lidt irriterende i længden, men I kan rykke den en gang til ind, og måske lidt ned, og ja, prøv at så småt frem. Det kan også godt være, at det er 0,1 eller andet. Den skal rykkes for, at den passer. Men hvis I siger, at det her, det er her, den skal være, taget i udgangspunkt for, at det skal være ligesom den anden, 513 i højden, så passer den sådan ned i bunden, som jeg synes, den skal gøre, og den passer cirka i cirklen. Det er meget svært at regne ud efter, men i fleste tilfælde, der plejer det altid at gå ind med det samme, som at det passer helt 100%. Igen, skønhedsfejl, det skal være der. Gentagelsesproces, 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 og der er rigtig svært lige i starten. Nede 4, vi tager den lige sidste gang, bare lige for at være helt sikker. Trykker på nede 4. Background color style, none. Texture options, gå ind og vælg din texture. Nede 4. Gå op i den her igen. Og hvis I har målene præcis på den, det plejer at stå ind på de forskellige hjemmesider, hvor I henter dem hen. 512 gange. Og som sagt, det her det er et standard, jeg selv har lavet. Derfor jeg kan huske det. Men det passer så ikke med 512, det skal være 513, fordi det var den anden jo også. Går ned i texture options igen, bare lige for at huske det, og fjerner borderen. Bang. Sådan. Nede 4. Så skal vi have den til at passe sammen. Og det gør den nogenlunde med, ja, igen. Heroppe, længere ned i Nugget, der kan du trykke ned og venstre. Den passer nogenlunde. Den er ikke helt 100%, den kunne sagtens have været bredere uden noget. Og det kan vi faktisk gøre med det samme. Vi siger 515, bare lige for sjov. Det er ikke noget. Så siger vi 550 måske. Bang! Så bliver den lidt bredere. Vi rykker en lille smule til højre. Den skulle måske have været 548 eller... Ja, vi siger 548. Bare for at prøve. Det er heller ikke nok. Så siger vi 538. Igen, prøv så frem, stille og roligt. Det kan også være 540. Igen, det kan være millimetermål. Det kan være stort set alt. Men igen, siden nus med det, nørkle med det, og hvad I så ellers lyster. Nu er det sværeste faktisk overstået. Nu kan I se her, nu glemte jeg at låse den. Igen, ind i jeres chat, skriv. Det var det, I skulle skrive. KG Panels, _ KG Panels, mellemrum, config. Lås den. For guds skyld, lås den. Første gang jeg gjorde det her, jeg tror jeg kom til at kaste rundt med de her forskellige bare fordi jeg ikke vidste hvordan man låste den, og det tog mig en halv time, 3 kvarter for at sætte det hele op. Og det var virkelig, virkelig et helvede. Men jeg fandt ud af det til sidst, og synes egentlig det er ganske normalt, hurtigt overstået. Som sagt, irriterer det for meget, at der er sådan en lille hak eller et eller andet. Jamen, I kan sidde nus med det inde under jeres texture options, eller slå ind under jeres texture. Og så kan I sidde og prøve at rette en lille smule på målene. I kan tage fat ned i hjørnet og sådan prøve at rette en lille smule, rykke op og ned på de forskellige ting. Og ja, alt sådan. Det er mit råd i hvert fald. Hvis det hele det går helt i skud mod. Yes. Det var det sværeste af det hele. Undskyld, jeg klapper lige af mig selv her. Godt klaret. Vi går videre her med det samme. Som sagt, jeres panel er låst nu, og nu ser det egentlig meget godt ud, men jeres knapper og jeres bar og det hele, det står sådan lidt hulter til bulter. Men det er råd for. I kan højreklikke på jeres chatbar. Nu har jeg taget udgangspunkt for min chatbar. Det er ikke sikkert, at den kommer til at passe, fordi at, jeg har gjort min lille og sådan noget. Men jeg sætter den ned. Sætter den herned. Jo, det passer ikke meget godt. Trækker lidt ind, så den passer sådan herned. Fordi der synes jeg, det ser godt ud. Tager min bar her. Og jeg sætter herned mit liv.
Har du pet, så kan du også sætte det ovenover eller nedenunder, eller hvad du lyster. Det kan du se her, du har en lille imp her på dit 3D-billede. Det er meget smart. Men hvis jeg lige trykker escape, så er han væk igen. Du kan tage dit billede, rykke rundt på det, sætte det herned. Og du kan tage dit image-billede, når du trykker på den. Det kan også være en af de mobs. Jeg synes, det ser vildt cool ud igen, fordi jeg nok selv har lavet det. Jeg sætter det herned, og sådan. Hvis I nu gerne vil have fat i jeres bar, så kan I se her, der kommer I ikke ret langt, fordi den er låst. Men der var det så, at vi skulle have fat i den, der hedder bartender igen. Venstre klikker på den, og der kan I se, at jeres bar åbner sig. Der er XP bar, og der er flere forskellige bar, I kan sidde og lege med. Slå det til og fra, alt efter hvad I skal bruge. I kan have op til 10 forskellige bar af det her, hvor I kan sætte spells og makroer. I kan sætte jeres Hearthstone og Professions og sådan noget. Alt i et. Sådan så det ikke er kastet ind i hinanden. I har også sådan en lille taskeknap her, som jeg synes er ret brugbar, men alligevel er den en lille smule. Jeg kan ikke helt finde ud af den, fordi at du kan kun se en taske, selvom du måske har 3 eller sådan noget. Men når du så trykker på selv tasken, så åbner alt op. Hvad I har af tasker og plads. Og der står også hernede, hvis vi lige venstreklikker på den der står der hvor meget plads der tilbage. Der er 15, og I kan se her, jamen den er som den skal være. Backpack. Det næste I gør, det er, at I går og trykker, nej, jeg vil ikke være med, eller tak. Level 25 vildt. Fristende? Nej. Det er en tutorial. Vi skal være professionelle her. I højreklikker på jeres bar her. I kan se her, bar 1. Det plejer at være den, der plejer at være normalt nede ved jeres spells. Som jeg allerede har lavet en lille smule på. Jeg skiller den lige sådan, så den ser normalt ud. Og padding, den skal være på 0. Sådan. Der kan se, det er jeres normale bar. Jeg har min til at sidde her i den her lille kolonne her, fordi jeg er skræddersyet efter mine behov. Synes I den er for stor eller for lille, jamen I kan tage fat i den der hedder scale og køre den ned. Men hvis I kører den for langt ned, så I kan knap nok se knapperne mere. Derfor kan I faktisk gøre noget andet, der hedder den der padding, hvor I kan give den lidt mere mellemrum til hinanden. Eller lidt mindre mellemrum til hinanden. Men til gengæld gør knapperne større. Så I har nogenlunde udsyn til, hvor de skal sidde og hvordan de ser ud. Det kan I gøre. I kan tage jeres petbar, hvis I har brug for det. Og det har jeg faktisk ikke haft brug for endnu, men det kommer, når jeg skal lave til min Hunter på et tidspunkt. Det kan I sidde og flytte rundt på, sådan, som I lyster. I kan tage, hvis I kigger på de forskellige bar, der er her. Der er bar 4 og bar 3, den bruger vi ikke rigtig. Bar 6 og bar 5, den bruger vi slet ikke. Lige nu i hvert fald. Så hvis vi trykker på bar 6 her, så slukker vi den bare med at trykke på den der hedder enable, og det samme med bar 5, fordi så står de der og fylder. Der er jeres XP bar. Den tager I fat i hernede, og den kan I også scale, og I kan gøre den mere gennemsigtig, hvad I nu lyster. Visibility, I kan også gøre sådan, at den fader ud, når I ikke er i nærheden af den. Holder I musen henover, jamen så bliver den større. Og så kan I sige fade ud, og så kan vi sige 100% fade ud. Og det gør den hver anden sekund. Det er sådan, at I kan sidde og lege lidt med, sådan, hvad I nu synes, der ser fedt ud og sådan noget. Min fornøjelse, det er, at jeg sætter den herned i min lille kasse her. Gør den lidt mindre. Scale. Det er måske lidt for meget. Sådan der. Og så sætter den faktisk bare herned. Og der er den der så igen. Det tricky part her. Den passer ikke helt præcist. Gå ind under position. Og der kan I se her. X offset og Y offset. X, det vil sige fra side til side. Og Y, det er op og ned. Så hvis vi vil have en lille smule op, så klikker vi bare på plus, og så rykker den så stille og roligt op. Og vi vil have en lille smule til venstre, så klikker vi på minuset over på x-aksen, og den rykker sig en lille smule til venstre. Og det er
stort set faktisk, hvad man gør. Og dejligt nemt at arbejde med det her lille barcenter her. Jeg synes det i hvert fald, det gør det 10 gange sjovere at have karakterer. Også hvis I ikke har noget standard, men bare gerne vil have flyttet rundt på jeres knapper, jamen bartender, det er det bedste I kan få, synes jeg. Som sagt, så har I jeres artbarn for Blizzard. Det er jo den der standard der, vi slog fra til at starte med. Den gider vi ikke bruge. Reputation bar, hvis vi bruger den, trykker du bare enable, der kan I se her. Og det synes jeg sådan også, at det er helt vildt sjovt og rigtig nørdet at sætte den her over i den her side. I en modsat side end min XP bar. For at kunne holde øje med, hvor langt man er nået med reputation og alt det der. Og igen, position, hvis du ikke lige føler, at den sidder som den skal, så plus og minus er din bedste ven, faktisk. Ja. Sådan. Men igen, bartender, det er faktisk bare til at flytte rundt på dine menuer, på alt, hvor du synes, der skal sættes op. Og sådan. Og det gør, at I kan gøre dem mindre, I kan gøre dem større, I kan gøre valglyster med dem. Du kan se her, den her microbar, jeg har her. Det er ikke, eller mikromenu. Det er ikke en, jeg bruger så tit. Det er bare genvej. I stedet for A, B, C og hvad man nu ellers bruger. Ikke alfabetet dog. Men for eksempel C for character og L for questlog og alt det der. Så i stedet for at den ligger og fylder, jamen du kan vælge at sige, jamen jeg vil faktisk ikke engang have den her, så jeg slår den bare fra. Eller du kan sige, jamen jeg vil gerne have den her, fordi det ser lidt blæret ud, men jeg sætter den så lille, som man knap nok kan se den, eller man ved den er der, men alligevel ikke rigtig bruger den og sådan noget, jamen så kan man lige så godt scale den ned, eller hvad man nu lyster. Min plejer at sidde der som standard. Så har jeg den her backend, som jeg plejer at sætte herover. Det gør ikke noget, det klunter ind over hinanden, fordi lige snart I låser for den, så ser det faktisk meget godt ud. I kan tage jeres backbar her. Det er det lille en, den kan I også slå fra til. Det er meget rart at have, når I nu kører med det her barcenter, fordi at det går ind og låser for jeres tasker, hvis der I slår den fra. Eller det gør den ikke, fordi I kan altid slå den fra, så kan I bare trykke B. Men det er meget rart at have sådan en lille ikon, for I har en idé om, hvor den er henne. Der rykker vi også lidt op. Bum, bum, bum. Bum. Og til siden. Sådan. Og close. Når jeg får styr på, hvor jeres bar skal sidde, og hvor store jeres ikoner skal være, og alt det der, så kan I begynde at lege med den her, der hedder Mask Show. Og Mask Show, den går ind, der kan I tage alle barne, for eksempel, I kan skræddersø jeres menubar, og jeres knapper til, hvordan de skal sidde. Jeg var lige lidt for hurtig nogle gange her, det er typisk mig her. Men hvis vi siger, at bar 3, det vil jeg faktisk gerne have ned og passe i det her lille vindue hernede i venstre hjørne, eller højre hjørne. Jamen så siger jeg sådan, jamen, der må egentlig godt være plads til, lad os sige, 8 knapper. Og det skal faktisk ikke være så stor igen. Men der må godt være godt en plads. Og der skal kun være 4, 8. Der skal kun være 2 ruder, eller 3 ruder. 3 ruder, 9 knapper. Og trækker ned her, hvor I så kan tage jeres Hearthstone, og I kan tage Professions, og hvad I nu synes, der skal herned for at sidde i sig selv. Igen, det er helt op til jer selv, hvordan I vil skræddersø jeres bar. Det er det, der gør det så fantastisk, at det er så nemt egentlig. Og det gør det også sjovere ved, at dine knapper og ikoner ikke bare ligger og flyder de mest mærkelige steder. Hvis vi siger, at det er det, og vi skruer lige den her padding lidt ned, ligesom paddington, sådan der, så passer den sådan nogenlunde hernede i hjørnet. Så det, der er i det er faktisk bare, at det billeder, hvor I så ligger de der bare i, som der behøver faktisk ikke være noget, I kan bare flytte rundt på barnet, hvis det er det, I har lyst til, så I har noget mere vinduesplads. Men det handler faktisk bare om, at det er et billede, der sidder som interface, og at I rykker rundt på selv barnet, som det passer jer. Det synes jeg egentlig ser meget godt ud. Og så trykker jeg lock, og
Knapperne, den skal vi ikke låse, fordi hvis vi låser knapperne, jamen, så kan vi ikke tage fat i dem og rykke dem rundt, så det passer os. Så det venter vi lige lidt ned. Jeg går til gengæld ind i min bag, tager min Hearthstone, flytter herned. Yay. Der kan I se her, når jeg holder den inde, der kan I se, hvor den er henne. De forskellige knapper. Og hvor de kan sidde henne og alt det der. Vi rykker den herned til. Og bagefter, så skal vi have få fat i Masquerade. Eller Masque. Masque, det er en add-on, der går ind og kan lave om på dine knapper, hvordan de skal se ud. Det kan være for eksempel til add-ons. Du kan lave en egen profil. Du kan sige under din Titan panel. Nej, undskyld, nu er det mig, der kigger forkert. Masque. Ind under her. Der kan du lave om på dine knapper, om de skal være runde, firkantede, store, små, eller hvad I nu lyster. Du kan tage alle sammen på en gang, og så ændre den til en forskellig slags skin. Du kan også trykke hernede, og så vælge nogle andre skin. Nu kan jeg se her, jeg glemte lige at lukke nogle skin til, så det gør jeg lige en gang. Og bum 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 bum. Den er der, hvor den får set. Den der, den bruger jeg, fordi at der er nogle runde knapper i, der er rigtig flotte, synes jeg. Så den synes jeg lige, jeg vil have med. Så vi tager lige en reloader her. Og den skulle meget gerne gemme 7-13, for den gemmer. Vi krydser fingre. Og det gjorde den. Det var smukt. Se, det kan vi lige se, at den ikke bare springer og laver en nulstiller og alt det der. Som vi kan se hernede, der bliver min knapper lige pludselig runde, i stedet for firkantet. Det er det her, den Masquerade gør. At du går ind i de forskellige bar, du har. Bare et. Vælge nogle forskellige cirkler, og du kan lave den på alle mulige colors, altså hvad den skal reflektere med, og hvordan baggrunden skal se ud på den, og det er mere sådan customize sine knapper, alt efter hvordan du synes de skal se ud. Den her, der hedder Color Opacity Glossy Setting. Der hvis du skruer den helt ned, jamen så er det bare normalt sådan lidt flade knapper, kan man sige. Hvor du har sådan lidt 3D look i det, så skruer den bare en lille smule op for opacityen, og der kan du se her, så kommer der en lille hvid kant på selve din knap. Det kan du gøre stort set med næsten alle dine knapper. Du kan dog ikke gøre det med makroen, desværre. Men resten kan du gøre det med. Du kan da sige, at du vil have runden hernede i den farve, du vil have. For eksempel bar nummer 3, det er den vi havde herovre. Er du i tvivl om, hvad for nogle bar du har, jamen, så kan du bare venstreklikke her. Så har du navnet på barne, bar 1 og 2, og bar 4, den hænger herude af den, og jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har den, men den har vi bare, siger vi. bare. Alt for meget bare. Nå, vi tager bare 3, og den vil jeg gerne bare have som en normal standard. Blitzeren, firkantet, kedelig. Eller du kan gå ind og finde, det må godt være en anden slags firkantet. Det må godt være rund i sådan den er firkantet. Det må godt være faded. Du må godt gøre den zoom sådan til det store ikoner du har der. Eller du kan bare lave en cirkler, eller hvad du nu har lyst til. Det behøver ikke at være ens din bar, dine knapper. Og det samme kan du gøre med de pet bar. Der kan du se, at den står som standard som blitzards. Men det kan du så sige, det vil jeg egentlig ikke have. Jeg vil gerne have min egen firkant. Bang! Værsgo. Og det kan du bare sidde og lege lige så tørt med, som du nu har lyst til. Det ser egentlig meget godt ud indtil videre. I slukker lige for den her gang. Og så tager vi lige kort resumé af, hvad vi har gennemgået indtil videre på den her små 35 minutter. Vi gennemgik, hvordan du fik loadet dit UI ind, det vil sige din baggrund her, hvordan det skal sættes op, og hvordan I indstiller den. Vi fik taget hul på bartender, hvordan det fungerer med at rykke op og ned på dine knapper og dine bar. Om det skal være store små knapper, eller om det skal være, hvad du nu lyster. Og der skal være mere mellemrum mellem knapperne, og så videre og så videre. Du kan sagtens lave masser af mellemrum mellem knapperne, og gøre den lidt mindre igen. Men jo mindre du gør den, jo mindre bliver dine knapper at se på. Så igen, smag og behag. Det er noget, man sidder og leger med og hygger sig lidt med. Hvordan du ændrer knappernes form og sætter billeder op, og ja, det var stort set det hele.
Du har det menu her, som du kan se her. Jeg har sat mine targets, altså dem jeg klikker på. Det kan sige ulven for eksempel. Jeg har sat dem her som billede, og så deres liv lige heroppe over. Du kan også ændre på en masse andre ting, som er lidt mere avanceret i det. Går du ind i interface og lukker den der mascure, går ind under AG Units og åbner den. Der kan du se her player og så videre og så videre og så videre. Player pet, der kan du se frames. Jamen det er bare en normal frame. Du kan ændre på deres navne. Du kan ændre på deres nu skal vi se her. Du kan ændre på deres facon af deres liv og deres mander skal se ud. Du kan ændre på din egen. Du kan sige player. Der må du gerne have, at det skal være den skal være lidt mindre end den er nu. Så den skiller du lidt ned, men du vil gerne have en lidt bredere.